Hej og velkommen til. Det her bliver bare en lille kort video, hvor jeg lige vil sige glædelig baghjul, og så vil jeg ønske alle sammen et rigtig godt nytår. Og jeg har lidt ting, vi skal kigge på i det nye år, og jeg har en kasse, som vi skal have pakket ud. Som I kan nok se, så er lyset ikke ideelt her i køkkenet, men det er der jo råd for, og det er ikke noget, der koster en herregård, men jeg håber, det var pengene værd. Og så har jeg også lidt i taskeren her, som vi måske skal kigge lidt på i det nye år, hvis der er nogen, der synes, det kunne være sjovt. Der er et par droner og de trådløse mikrofoner, som er dem, jeg bruger nu. Og så har jeg købt mig en vandtæt kasse til at have sådan et sæt med mit Insta360 Ace Pro kamera, som jeg sidder og optager på nu, sådan at der er plads til nogle forskellige ting i kassen. Der det er blandt andet kabler, og det er fjernbetjening, og det er lidt remme og kamera selv og batterier og sådan nogle ting. Og så har jeg ligesom, for at have lidt mere strøm med i felten, hvis der er, jeg skal ud, så har jeg ud over de powerbanks, jeg har i forvejen, så har jeg lige været op og udnytte de gode tilbud, der har været i nogle af de elektronikforretninger, vi har her i byen. Og så har jeg købt den her. Den skal vi også have kigget på. Men som sagt, det var bare en kort video, og endnu en gang godt nytår, og tak fordi I har kigget med.